Velkommen til Børneshow på Lokalen. Hej, jeg hedder Sjano. Nu skal jeg fortælle dig en historie, der er skrevet af H.C. Andersen, og den hedder Hvad fatter gør er altid det rigtige. Den hørte jeg, da jeg var lille, og hver gang jeg siden har tænkt på den, synes jeg, at den bliver kønnere. For det går med historier ligesom med mange mennesker. De bliver kønnere og kønnere med alderen. Og det er jo så fornøjeligt. Du har været ude på landet, og du har set et rigtig gammelt bondehus med stråtag. Mos og urter vokser der af sig selv. En storkerede er der på rygningen, for storken kan man ikke undvære. Væggene er skæve, vinduerne lave, ja, der er kun et eneste, der kan lukkes op. Bageovnen strutter frem ligesom en lille tyk mave. Og hyldebusken hælder hen over gæret, hvor der er en lille pyt vand med en and eller ællinger, lige under det knudrede piletræ. Ja, og så er der en lænkehund. Den gør af alle og enhver. Netop sådan et bondehus var der ude på landet. Og i det boede der et par folk, bondemand og bondekone. I hvor let de havde, kunne de dog undvære et stykke. Det var en hest, der gik og græssede på landevejsgrøften. Fader red på den til byen, naboerne lånte den, og han fik tjeneste for tjeneste. Men det var nok mere tjenestom for dem at sælge hesten, eller bytte den for et og andet, der kunne være mere dem til gavn. Men hvad skulle det være? Det vil du, fatter, bedst forstå, sagde konen. Nu er der marked i købstaden, red du dig ind, få penge for hesten eller gør et godt bytte. Som du gør, er altid det rigtige. Red nu til markedet. Og så bandt hun hans halsklud, for det forstod hun dog bedre end han. Og hun bandt den da med dobbelt sløjfe, det så elegant ud. Og så pussede hun hans hat med sin flade hånd, og hun kyssede ham på hans varme mund. Og så red han afsted på hesten, som skulle sælges eller byttes bort. Jo, fatter forstod det. Solen brændte, der var ikke en sky oppe. Vejen støvede, og der var mange markedsfolk til vogns og til hest og på egne ben. Det var en solhede, og der var ikke skygge skabt på vejen. Der gik en og drev en ko. Det var så nydelig en ko, som den nu kan være. Den giver vist dejlig mælk, tænkte bondemanden. Det kunne være et ganske godt bytte at få den. Ved du hvad, du med koen, sagde han. Skal vi to ikke tale lidt sammen? Ser du, en hest, ja, tror jeg nok, koster mere end en ko. Men det kan være det samme. Jeg har mere gavn af koen. Skal vi bytte? Ja, nok da, sagde manden med koen. Og så byttede de. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-I-O. Og på den gård, der var en hest, E-I-I-O. Og det var po-po her, og po-po der, po her, po der, alle steder po. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-I-O. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-I-O. Jens Hansen havde en bondegård,
Hansen hed en bondegård, I-I-I-O. Og på den gård, der var en får, I-I-I-O. Og det var med, med her, og med, med der, med her, med der, alle steder med. Det var fru, fru her, og fru, fru der, fru her, fru der, alle steder. Det var mu, mu her, og mu, mu der, mu her, mu der, alle steder mu. Det var vor, vor her, og vor, vor der, vor her, vor der, alle steder vor. Det var øf, øf der, og øf, øf der, øf her, øf der, alle steder øf. Jens Hansen havde en bondegård, i ej, ej, ej. Langsomt efter mig. Radio Nord. Ja, sådan. Nu var det gjort, og så kunne bondemanden have vendt om. Han havde jo udrettet, hvad han ville. Men da han nu engang havde betænkt, at ville komme til markedet, så ville han komme til markedet bare for at se på det. Og så gik han med sin ko. Bonden gik rask til, og koen gik rask til, og de kom snart til at gå ved siden af en mand, der førte et får. Det var et godt får, godt i stand og godt med uld. Det gad jeg nok ej, tænkte bonden. Det ville ikke komme til at savne græsning på vores grøftekant. Og til vinter kunne man tage det med ind i stuen hos sig. I grunden var det rigtigere af os at holde får end holde ko. Skal vi bytte? Ja, det ville manden med fåret godt. Og så blev det bytte gjort, og bondemanden gik med sit får hen ad landevejen. Det var ved stænden, han så en mand med en stor gås under armen. Det var en svær en, du har der, sagde bondemanden. Den har både fjer og fedt. Den kunne tage sig godt ud i tøjer ved vores vandpyt. Det var noget for vores mor at samle skrællinger til. Hun har tit sagt, bare vi dog havde en gås. Nu skal hun få den. Ja, nu skal hun få den. Vil du bytte? Jeg gider dig fåret for gåsen og tak til. Ja, det ville den anden da nok. Og så byttede de. Og bondemanden fik gåsen. Nær ved byen var han. Trængslerne på vejen tog til, og der var en mylder af folk og fæ. De gik på vej, på grøft og lige op i bondemandens kartofler. Hvor hans høne stod tøjer for ikke i forskrækkelse og forvilde sig og blive borte. Det var en stumprumpet høne, der blinkede med det ene øje og så godt ud. Put, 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 sagde den, og hvad den tænkte der ved, det kan jeg ikke sige, men bondemanden tænkte, da han så hende. Hun er den kønneste høne, jeg endnu har set. Hun er kønnere end præstens slikkehøne. Den gad jeg nok eje. En høne finder altid et korn. Den kan næsten sørge for sig selv. Jeg tror, det er et godt bytte, om jeg fik den fra gåsen. Skal vi bytte? Sagde han. Bytte? Sagde den anden. Ja, det var nok ikke så galt. Og så byttede de. Bondemanden fik gåsen, og bondemanden fik hønen.
Du lytter til Børnesang på Lokalen. Det var en hel del bondemand havde udrettet på den rejse til byen. Og varmt var det, og træt var han. Et dram og en bid brød trængte han til. Og nu var han lige ved kroen, der ville han ind. Men krokalen ville ud. Ham mødte han lige i døren med en pose svingende fuld af et eller andet. Hvad har du der? Spurgte bondemanden. Rådne æbler, svarede kalen. En hel sæk fuld til svinene. Det er da en farlig mængde. Det syn undte jeg mor. Vi havde i fjor kun et eneste æble på det gamle træ ved tørvehuset. Det æble skulle gemmes, og det stod på dragkisten lige til det sprak. Det er altid en velstand, sagde vor mor. Her kunne hun få velstand at se. Ja, det kunne jeg godt unde hende. Ja, hvad giver I? Spurgte kalen. Giver? Jeg giver min høne i bytte. Og så gav han kalen hønen i bytte, fik æblerne og gik ind i krogstuen lige hen til skinken. Sin sæk med æblerne stillede han op mod kakkeloven, og der var lagt i. Det betænkte han ikke. Mange fremmede var der her i stuen. Hestehandler, studehandler og to englænder. Og de var så rige, at deres lommer revnede af guldpenge. Vedemål gør de. Nu skal du bare høre. Hvad var det for en lyd ved kakkeloven? Æblerne begyndte at stege. Hvad er det? Ja, det fik de da snart at vide. Hele historien om hesten, der var byttet bort fra koen, og lige ned til de rådne æbler. Nå, du får nok knops af mutter, når du kommer hjem, sagde englænderne. Jeg får kys og ikke knops, sagde bondemanden. Hvor mor vil sige, hvad fatter gør, er det rigtige. Skal vi væde, sagde englænderne. Guldmønt i pundvis, 100 pund er et skibpund. Det er nok at give skæppen fuld, sagde bondemanden. Jeg kan kun stille skæppen fuld med æbler, mig selv og mutter med. Men det er da mere end strygmål. Det er topmål. Top, top, sagde englænderne, og så var det vedemål gjort. Kromandens vogn kom frem. Englænderne kom op, bondemanden kom op, og de rådne æbler kom op. Og så kom de til bondemandens hus. God aften, mor. Tak, far. Nu har jeg gjort bytte. Ja, du forstår det, sagde konen, tog ham om liv og klemte både pose og de fremmede. Jeg har byttet hesten bort for en ko. Gudske lov for mælken, sagde konen. Nu kan vi få mælkemad, smør og ost på bordet. Det var et dejligt bytte. Ja, men konen byttede jeg igen bort for et får. Det er bestemt også meget bedre, sagde konen. Du er altid så betænksom. Til et får har vi just fuld op af græsning. Nu kan vi få fåremælk og fåreost og uldne strømper. Ja, ulden nattrøje kan vi få. Den giver konen ikke. Hun taber hårene. Du er en inderlig betænksom mand. Men fåret har jeg byttet bort for en gås. Skal vi virkelig have Mortens gås i år, lille fatter? Du tænker altid på at fornøje mig. Det er en yndig tanke af dig. Gåsen kan stå i tøjer og blive endnu federe til Mortens aften. Bim bam bæsselle du sælle du. Højt på en gren en kravle sælle. Så kom en hæslig jæger. Sim sælle bim bam bæsselle du sælle du.
så kom en hæslig jæger hen. Stakkels krave, simsalabim, bamba, saladu, saladu. Han skød den stakkels krave. Stakkels krave, simsalabim, bamba, saladu, saladu. Nu er den stakkels krave. For en høne, sagde bondemanden. Høne, det var dog et godt bytte, sagde konen. Hønen lægger æg, den ruer ud, vi får kyllinger, vi får en hønsegård. Det har jeg just så inderligt ønsket mig. Ja, men hønen byttede jeg bort for en pose rådne æbler, sagde bondemanden. Nu må jeg kysse dig, sagde konen. Tak, min egen mand. Nu skal jeg fortælle dig noget. Da du var afsted, tænkte jeg på at lave et rigtig godt måltid til dig. Æggekage med purløg. Æggene havde jeg, purløgene manglede jeg. Så gik jeg over til skoleholderens. Der har de purløg, ved jeg. Men konen er gærig, det søde asen. Jeg bad om at låne. Låne, sagde hun. Ingenting gror i vores have. Ingen gang et rådent æble har vi. Nu kan jeg låne hende 10 fatter. Ja, en hel pose fuld. Det er nok grin. Og så kyssede hun ham lige midt på munden. Det kan jeg lide, sagde englænderne. Altid ned og bakke, og altid lige glad. Det er nok pengene værd. Og så betalte de et skibpund guldpenge til bondemanden, som fik kys og ikke knups. Se, det var en rigtig historie. Den har jeg hørt som lille. Og nu har du også hørt den, og ved, at hvad fatter gør, er altid det rigtige. Snip, snap, snude. Nu er den historie ude. Tip, tap, tynde. Snart kan en ny begynde. Det var John Williams, der spillede guitar bag ved historien. Jeg hedder Sjerno. Tak for i dag.